så på vej ud til Gribskov. Efter sigende skulle det være en forbandet skov. Ingen ved rigtigt, hvad det er for noget forbandet noget, der er derude. Eller hvad der forbander den. Umiddelbart har vi bare læst en hel masse politirapporter på nettet, som siger, at der er nogle folk, der er forsvundet derude. Siger jeg løg til kameraet, Dan? Hej. Kunne det egentlig ikke være mega sjovt, hvis du kunne tage af en eller anden forbandet noget derude? Jo, det kunne være mega sjovt. Specielt lige efter du er blevet et af sådan en flok vilde hunde, der har rabies. Kunne det ikke? Mega skægt. Er vi der snart eller noget? En halv time, tror jeg, eller sådan noget. Kan vi egentlig ikke lige holde ind et eller andet sted? Jeg skal virkelig pisse. Jo, jeg tror, der er om kilometer, der er et sted, vi kan holde ind, så kan du tisse der. Men hvad hedder det, jeg tænkte på, skal vi ikke blive enige om, at vi lige alle sammen sådan betaler til den her bil her? Det er trods alt min far, jeg har lånt den af. Selvfølgelig. Så tror jeg egentlig, at der er noget ved nogle skotter. Hvorfor skulle der være det? Jeg har bare hørt nogle rygter om, at der skulle være et eller andet derude. Ej, det skulle være dumt, men der er jo ikke noget. Fanden tog du så en tid? Det gjorde din mor. Så må jeg få noget af den der? Du bare kommer til. Okay. Lad os se, kom stedet. Ja. Kan I ikke godt bare tage afsted uden de andre? Nej, det skal nok blive sjovt. Det ved jeg godt, men du ved, hvordan det er med de andre, at det bare... Hey bitches, vi ankommer. Så er der en lille tur mere, og så er vi der lige om lidt. Hvordan ser huset egentlig ud? Det er 2 planer, og der skal være masser af plads. Og 5 chips. Det er dog! Det er godt, men jeg er stadig. Okay. Så hvor blev Lasse egentlig af? Skulle han ikke have været her? Som jeg kunne forstå, kunne han ikke komme. Hvad fanden er det egentlig for noget? Han skulle have været med herude og sådan noget. Vi aftalte for mig, at vi skulle have været herude. Hvad fuck er der for noget? Han sidder nok derhjemme og spiller, mens vi sidder herude og fryser. Jeg kan hen og ringe til ham. Ja, hallo? Ja, hej. Jo. Nej, jeg kommer ikke her. Nej, det var jeg. Ja, den her weekend kan jeg, altså, det kan jeg bare ikke. Så det, nej, jeg skal noget. Jeg har nogle ting, jeg lige skal få fikset. Det bliver bare ikke til noget den her weekend. Jeg bliver nødt til at gå. Jeg skal lige nå noget. Vi ses. Så skal vi gå videre, eller hvad? Ja, god idé. Kom, vi går. Må jeg bede mig din træner? Nej. Jeg skal skide. Nej, det gjorde jeg jo. Done. Jeg har muffins med. Kan I også høre det der? Hvad snakker du om? Den lyd der. Kan I slet ikke høre den? Nej. Nej. Jeg prøver lige at se, hvad der er for noget. 2 sekunder.
Tror I nogensinde, de kommer ned igen? Det ved jeg ikke. For jeg tror sgu, det er sådan like kvarter eller sådan noget. Så Det er da virkelig bare sådan... skal vi prøve at kigge? Skal vi høre, om de faldt i et hul? Det kan vi. Prøv at kigge efter dem. Kig lidt ind, så kigger jeg her. Yep.